Hvad siger du? Jeg siger, at vi er kommet til America, så nu skal vi se American News. Meget American. Meget stort. Måske er det deres Jakob. Jeg ved det ikke. Det har jeg nu. Nu skal for dårlig far, var. Meget flot den her. Oh no. Jeg føler også, man har hørt om deres hotdogs, så det skulle være meget gode. Hej vloggen. Vi er i katolsk kirke, en katedral. En katedral er det ikke katolske? Det er faktisk ikke. Det tror jeg. Jeg tror vi er der. Ej, mit hår ser lusket ud, hvor det er siden. Jeg er også mørkhåret. Igen, jo. Men vi har mistet vores mødre. Det går meget langsomt. Vi har totalt hoppet ind i den kristne tro. Ja. Det står også rigtig lige nu på Kelvin-kameraet. Nej, jeg kan tage en video om bagefter. Ja. Men vi har jo også haft en lille episode fra morgenen af og gennem natten. Vi har en syg kvinde med på tur. Ja. Der er omgangssyge i familien Knudsen derhjemme. Og den er... Hun klarer det flot. Hun klarer det rigtig flot. Ja. Hun har fået lidt bagel til morgenmad, det gik. Jeg er faktisk lidt sulten igen. Det er sådan lidt åndssvagt. Vi spiser også meget frugt. Det var bare bær. Ja. Ja. Ses vloggen. Hun står bare lagt ned. Skrappen. Nej, det kan ikke. Hvor er hun henne? Kun det er piger. Spotted at Grand Central, bags in hand, Serena van der Woodsen. Was it only a year ago our it girl mysteriously disappeared for, quote, boarding school? And just as suddenly, she's back. Don't believe me? See for yourself. Your attention, please. All luggage and parcels must be attended at all times. Any items left unattended will... Kan du fortælle, hvad det her er, vi ser? Det er Bolsens hus. Men det ikke der Serena skal forestille at bo? Det gør så gøre. Den har sådan en barn. Skal vi lige snakke om, når du tager billeder? Så du siger ikke, du tager billeder. Ja, videre. Det er bare det. Nej. I midten, sagde jeg. Igen, det var. Ej, hold lige der, så glad for. Hvad skal hun sige? Jeg filmer nu. Nå, nonni, nå. God observation. Skål. Få en rest i håret. Vil du have en mig?
Det er et meget spændende spørgsmål, faktisk. Ej, nu skal du ikke gå i gang. Det siger bare fuck. Hvor er det, vi skal hen nu, mor? Vi skal ind på Naturhistorisk Museum. Spændende. Og faktisk kan jeg huske, at en af de to bygninger, det bliver det højeste i New York. Nå. En af de der. Ja, det vil jeg også på her. Ja, kan vi dele en? Har du for lange hvide sokker? Sokkerne ikke så meget karikeret. Det er en, der fortæller, hvor vi er henne af. Her er vi på Naturhistorisk Museum. Og hvad skal vi se? Jamen det er faktisk lige, jeg står lige på kortet her for at finde ud af. Der er ret mange etager. Ja, hold da kæft. Jeg føler, du bliver lidt guide. Jamen hvad vil du gerne se? Jeg kan godt se diamanter. Nu kan hun se på dyrene. Vi finder ud af det. Helt vildt. Wow. Tror du, den er lavet, altså fake, eller tror du, det er en udstoppet? Ja. Kan jeg se med mit bare øje, det er en udstoppet fugl. Den, der sidder deroppe. Den gemmer sig lidt. Kuku. Jeg ved det ikke. Hvad står der? Den her. Common cuckoo. Hvad er det? Jeg kan også, der er en af dem, hvor man skal spille død, og en, hvor man skal løbe. Det er den største by i hele verden. Et barn kan kravle rundt ind i dens blodår. Sådan. Nu har vi lagt os ned. Altså, vi gør det, fordi de andre gør det. Så vi skal se, hvordan det er. Og vi kigger op i maven på en blåval. Om det er en mand eller en kvinde. Hvor vil de have deres kønsorganer hen, tror du? Som om de vil genvæk. Sådan en naturlig måde. Er det ikke egentlig også det største pattedyr? Det er vel ikke æg, føder de ikke? Levende vælunger. Spændende. Lige få den fra den her vinkel. Det er meget spændende. Sådan der. Så prøv, gør lige sådan her. Det er man så. Det var meget heldigt, at du sætter så. Hvad siger du om mig? Manse Aarhus, det er Naturhistorisk Museum. Ja. Kan I vinke dig? Det er til min video. Helen.
har lidt fedt. Ja. Ja. Han ligger i æggeslag. Så har I produceret Som jeg er virkelig dårlig til at filme, når jeg går. Jeg føler, vi har været ude at shoppe, eller så kalder bare føde her. Ikke så sjovt. En ting, vi ikke lige er vilde med så meget lige nu, det er så vejret. Jeg kan faktisk ikke mærke, at det regner, når der er skæbnet. Din regnhat gør det godt. Ej, nu regner det faktisk meget. Stuck to the floor. Super modigt. I want to be a part of it. New York, New York. These vagabonds. Også efter mærke din taske, eller det går godt nok, at det går. Nej, hvis du ud i døren om lidt, så kan du lige finde på. Hvis der kommer en brandalarm. Det er jo lært af dig. Det er hårdt for at stikke mig i det her. New York, New York. In a city that doesn't sleep. Der er han. And cyanide's king. Hun begyndte i skole. Ej, det var HHX, der startede med 5. Melting away. I'll make a brand new start of it in old New York. If I can make it there, I'll make it anywhere. It's up to you. New York, New York. Det er en far, der sidder der. Helene, kan du fortælle os, hvad vi ser her? Ja, det er det fuldstændig. Joey doesn't share food! See? He's her lobster. Oh, here come the meat sweats. Whoopa! Unagi. Could I be wearing any more clothes? We were on a break! They don't know. Hvad fanden er det Rachel Green, jeg spotter? Det er det. Det er typisk mig. Rachel Monica. Det er mit friends stil, faktisk. Jeg siger bare, hvad hedder det? The Little. Altså, jeg skal virkelig øve mig i at nogle TikTok'er.